Welcome to Copenhagen. Welcome to Mad 5. I'll get on 10. So... She sort of put up with it. And for me, I translate that as the future's unwritten. We control our destiny. We are trying to... The salmon over roll, eating in the kitchen. Jeg føler mig faktisk enormt tryg, også fordi vi altid arbejder med jer. Det er altid jer, der er her. Så det er ikke sådan, at nytår, så er det et helt nyt team. I tager jeres erfaringer med fra sidste gang og lærer dem og prøver at gøre det bedre. Og det er en af de grunde til, at vi også bliver ved med at arbejde med jer. Her er vi 300-400 mennesker, men nogle af de sessioner, der er blevet filmet efterfølgende, de er jo blevet set af 100.000 vis af mennesker på YouTube og Vimeo. Ja. Enkelte af videoerne er blevet vist til, jeg tror, det er 300-400.000 gange. Så derfor skal det være i år. Ja. Altså, det skal virkelig være det kvalitet, så når du sidder et eller andet sted ude i verden og klikker på vores side, og du skal se en video, så skal det være i år. Faktisk kan føle, at de også er lidt af en del af det. Making you stronger. You're delivering into the world, and then you are receiving back into your life. Thank you so much for being here. Thank you so much.